think we drove some to that Tempest today? Vi håber, I rigtig godt kan lide den, og hvis I ikke har set den, så kan I selvfølgelig lige hoppe ind på YouTube og se den. Vi er i gang med en konkurrence, eller det er vores første konkurrence, det her. Vi har tre konkurrencer. Det første spørgsmål, det er... Vi har nogle jakker på, og på de her jakker, der er et dyr. Er det en gris, en tiger eller en hest? Skriv det ned i kommentaren, og så vil vi vælge en vinder. Ja, det gør vi. Vi ses. Hej. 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 Hej.